Videolog 4. Onsdag. I dag har jeg skrevet en del, synes jeg selv. Jeg har så godt nok ikke lavet så meget i skolen. Men jeg har lavet rigtig meget herhjemme. Det skal lige siges, i mandags arbejdede jeg i skolen. Jeg arbejdede meget i skolen, og så det lige fra da jeg kom hjem af, så arbejdede jeg til 9:30 om aftenen. Jeg holdt kun pause, når jeg skulle spise, og når jeg skulle i bad og sådan noget. Og tirsdag, der arbejdede jeg ikke så meget i skolen, men der arbejdede jeg fra 1 af, da jeg kom hjem, til 10 om aftenen. Og så holdt kun pause, når jeg skulle spise og i bad og sådan noget. I dag har jeg ikke arbejdet så meget i skolen, men jeg har arbejdet indtil nu, og klokken er 8:45. Og jeg har fået skrevet og sat billeder ind til hele det stykke her, til hele fremtiden med robotter. Og så har jeg fået sat billeder ind til menneske versus robotten. Og så har jeg skrevet om Willow Garage, som er et robotfirma. Min litteraturliste begyndte at ligne noget mere. Der skulle gerne nogle flere på, for det selv kejlede det der. Ellers så må jeg finde ud af et eller andet, der gør. Og i morges, der ændrede jeg layoutet igen. Fra det blå til nogle grå nogen, og så et kryds her. Det ser helt smart ud. Før var der meget blå, og det så en smule barnligt ud. Nu synes jeg, det ser bedre ud. Ja, i dag har jeg egentlig bare skrevet rigtig meget. Og så har jeg ændret ved alle dem her, hvor der står sådan en bindestregshalløj, sådan en punkt. Så har jeg, før der stod skriften, det nederste skrift, hvis man nu har lavet 2 linjer i sådan en punkt, så stod den ude under den der, dem har jeg sat ind i stedet for. Både der og i robotten her. Jeg har fundet i Willow Garage har jeg fundet en video til, og det har jeg også gjort i fremtiden med robotter. Har jeg fundet en... Nej, der har jeg sgu ikke fundet en video. Jo, jeg har fundet en video hernede med en der har nogle problemer med noget motorik og sådan nogle ting, som ikke rigtig kan klare sig selv, som så har en robot til at hjælpe sig med at spise. Så de siger, hans livskvalitet er øget. Det er det, jeg har lavet i dag, tror jeg. Og så har jeg så fået noget vejledning i dag også. Det får jeg hver dag. I morgen så skal jeg have skrevet om menneske versus robotten. Så skal jeg have lavet en logbog i morgen. Og jeg skal begynde at rette. Yes. Det var det.